I på. Jeg lægger det på Facebook. Tagger jeg alle sammen. Jeg er i fuld snart. Så her, der regner, og så... Nu, kom. Fortæl, Tanja. Hvad kan du se? Hvor kigger vi hen? Hvad kan du se? Jamen, vi kigger over på, er det en hal, eller er det en skole, der ligger derovre? Nej, det er Haderslevhallen. Det er Haderslevhallen. Så kan jeg se Haderslevhallen. Super. Hvad kan du mere se? Jeg kan se en TNT-bil. Ja, den er også spændende. Den er spændende. Runden, siger den. Og så kan jeg se nogle flotte gamle bygninger. Flotte bygninger. Det må være dem her. Så har vi lige nogle bedre billeder her. Jeg aner ikke, hvor meget lyd, der kommer med her, men... Der kommer faktisk, der kommer. Okay, jeg kan godt lide, at du skal afslutte den, der synes, det ikke er, at du står bare. Jeg ved ikke, om det er meget. Jeg kan se, at jeg slap dog af. Lidt rustik, og det er sådan lidt... Knapper. Og det er bare her, der er sådan en tom lang. Det er ikke en tom, der er der. Der er ikke lys i. Der er en patter. Det er dig. Det kan også være. Ja. Det er meget gamle. Så er du lige pludselig sådan noget større. 100-talsbygninger. Det er godt observeret i hvert fald. Det hedder Kornås skole. Ja, jeg har fået helt... Der er en lille hundkat, og så den lidt hård her. Nu skal jeg beskrive det. Ja, det er jo ikke mig. Det er jo ikke mig. Det er en bil, der. Kom. Og de er sådan lidt... Hallo. Jeg tror, det er meget følende. Tak for hjælpen i hvert fald. Ja, det ved jeg heller ikke, jeg føler mig ret dum selv, at jeg rigtig faktisk står og filmer en skraldespand. Okay. Ja, den er flot. Prøv at se, jeg tror, den er... Vi kan lige sætte noget lys på, så vi kan se, hvad der er inde i skraldespanden. Min